Ja, right. Nå, men altså, hvorfor halter du? Det kan jeg ikke sige. Nå, vi var så hellere gå ind til timen. Ja. Mathias, hvad har du lavet i din sommerferie? Jeg var i Italien. Hvad med dig? Jeg var i Tyskland. Jeg var bare hjemme. Jeg var bare Hyggeligt. Ja, jeg går til det. Ja, sport. Jeg har en god idé. Vi kan lide min fast. Ej, han gør det. Hvorfor er der en lim? Der rager ikke dig. Der rager jeg, mand. Er timen ikke slut? Nå jo. Hvorfor kan jeg ikke komme op? Ja. Fri skole. Hej. Skolefri skole. Nå, men vi skal til timen, så Ja. jeg går Au! Tag team for helvede! Nima, kom on. Hey, vil du have nogle piller? Nej, tak. Tør du ikke, eller hvad? Jo. Så giv mig dem. Jo, det er. Fuck, hun er dum, hun tog ud af mig. Hun dør. Din klamme hund. Du er klam lyder, og ingen gider glo på dig. Jeg har et problem, fordi at de andre de mobber mig, og jeg får dødstrusler, og drengene fra klassen sparker mig. Okay. Det skal jeg nok tage mig af. Okay. Okay. Hej, Pim. Jeg tror også, hun hørte det. Det tror jeg også. Godmorgen, 7. sæt. I er nødt til at kigge op på mig og have fokus alle sammen. Jeg har noget vigtigt at fortælle jer. I går fandt politiet Pernille. Hun blev fundet på toilettet, og de formodede, hun blev begået selvmord. Så det er jo ret alvorligt. Satans også, mand!